hælene ned. Den kan ikke zoome mere ud. Jeg har prøvet at zoome ud. Sådan her. Prøv at lave en slang gang 4 buer. Så er vi i vejen. Ja, det tror jeg. Husk at forberede paraden godt næste gang. Så nu lige skubber lidt mere frem med sædet. Prøv at komme i en cirkelvolde her, og så herinde på midten cirka, der laver du en god halv parade. Og så prøver du lige at lave en parade. Sådan, jeg underben godt frem næste gang. Og så lige lidt mindre tøjle. Sådan, ja, flot. Lige læg lidt på den indvendige og støt godt op på udvendig. Støt lidt mere op på udvendig. Flot overgang, Lisette. Super. Sådan der. Flot. Så bare skub godt frem med sædet og slap godt af. Lige støt godt op på udvendig, og så bare lige en lille smule indvendig der. Lidt mere. Hun går lige lidt imod. Sådan, ja, super. Så får hun en fin hals. Godt, Lisette. Det er super fint. Du husker at læne dig godt tilbage i overgangen.
Så du skal ikke forvente, at du skal derned og rette. Du skal prøve, når du rider ind i overgangen, så læner du dig bare vildt godt tilbage.